oplevet det som en seance, hvor vi har haft et meget bredt spektrum af temaer behandlet, både med stærk repræsentation fra nogle virksomheder og også i tæt samspil med vores universitet som en offentlig institution. Der var nogle takeaways for mig, det der med, at der er faktisk en meget stor interesse for at få en tættere interaktion mellem de her virksomheder. Nogle af dem er nogle, der har meget succes i øjeblikket, og de er fuldstændig skruet ind på, at det er kritisk for dem at få de unge talenter fra Danmark ind i deres forretning. Og jeg tænker også, at de her såkaldte strategiske vækstteknologiområder, vi er meget optaget i øjeblikket, de kom klart frem, og der var egentlig en nærmest en selvforstået opfattelse af, at det mente de sådan set også. Så det var sådan set rigtig fint.